Velkommen til Vedbæk Skov Park. Jeg hedder Jesper. Hos Vedbæk Skov Park, der har vi alt i klatregrej, du lige står og mangler. Vi har blandt andet alt det nye lækre klatregrej fra Husqvarna. Vi har seler, vi har almindelige klatregrej, livliner, vi har riggingliner, vi har friction saver, vi har cambium saver, karabiner, vi har hjelme, vi har sporer, mastikjord. Alt hvad du lige står og skal bruge som traklatter og arborist. Så hvis du vil se mere, så kan du enten gå ind på vores hjemmeside www.skovpark.dk eller bedst af alt kan du komme ned i vores butik på Skelsted nummer 1A 2950 og i Vedbæk.